I aften er turen kommet til hende her. Vores bedste mand i Bruxelles er en kvinde, hedder det om SF's Margrethe Auken. Den absolut mest erfarne af alle kandidaterne til Europaparlamentsvalget den 25. maj. Hun har allerede siddet dernede i 10 år. Hun foreslår blandt andet at lave det, der hedder en finansskat. Altså en skat, hver gang der bliver handlet et værdipapir i Danmark eller Europa, så skal man tage en lille bitte brøkdel af beløbet og opkræve i skat. Jeg vil i aften spørge hende, hvad kommer det til at betyde for almindelige borgere, hvis banker, finansinstitutioner, pensionsselskaber pludselig skal opkræve en skat? Hvor sender de regningen hen? Ryger den ikke bare ud til os, og så bliver det pludselig dyrere at være dansker? Den diskussion tager vi i aften. I er velkomne til os at tage den på for eksempel Facebook. I kan gå ind og finde DR Nyheders side på Facebook, eller I kan gå på Twitter og lede efter hashtagget DRValg. Glæder mig til, at I ser med i aften.